Udfør en manikyre og renser affedt neglene. Jo renere en negl, jo bedre en binding. Forbered dine designs på forhånd. Anvend en tykflydende lim efter eget valg. Påfør en lille mængde lim på overfladen af neglepladen. Pas på, at limen ikke løber ned i huden. Påfør gerne lidt lim på undersiden af tippen, hvor den kommer i kontakt med neglen. Brug det forfinede område som guide. Placer den bagerste kant af tippen ved neglebåndsområdet i en 45 graders vinkel og rok forsigtigt tippen på plads. Tryk hårdt for at opnå fuld kontakt. Lad limen hærde. Nemt og hurtigt og endda holdbart. En perfekt midlertidig løsning til alle sæsonens fester.